dejlige elever. Og se de her elever, der kommer nogle gange sådan lidt, en lille smule desillusioneret og ikke rigtig ved, hvad de vil og skal. Og så følge, hvordan det bliver bedre og bedre og bedre, og hvordan de får mere og mere lyst til at gøre noget her i livet. Det er en rigtig spændende proces. Fordi at jeg stoppede på teknisk skole, fordi jeg skulle opereres, så vidste jeg ikke helt, hvad jeg skulle gå i gang med. Så lærerne ved, hvad de ved alt om det, de lærer i. Og ja, jeg har lært at lave animationsfilm. Altså, jeg synes, alle er velkommen her. Om det er høje, lave, tykke, smalle. Alle er velkommen her, hvis de synes, det kan give dem noget. Det er dejligt. Jeg glæder mig hver dag. God kaffe. Rare mennesker. Jamen, jeg synes, det er en dejlig skole. Det er en forvirrende skole indimellem. Der er meget omskiftning. Der er meget, der bliver lavet om hver eneste dag. Det synes jeg så også er rigtig rart. Og så synes jeg, at jeg har nogle gode kolleger. Vi er jo mange lærere og mange forskellige lærere. Der er jo hele spektret af mennesker her, fra de mest vilde, flamboyante til de stille og rolige, og dem, der gemmer sig, og dem, der bare er håndværksmæssigt funderet, og dem, der favner det hele, og dem, der helst vil være i fred. Og sådan. Der er jo det hele. Det gør det rigtig spændende. Det er fordi, jeg arbejder med det, som jeg er meget, meget glad for at arbejde med. Både det at arbejde med unge mennesker, og så arbejde med håndarbejde. Jamen, jeg synes, det er en rar skole at være på. Jeg synes, der er et godt sammenhold her, både blandt elever og blandt lærerne. Og jeg synes, som regel er der nogle rigtig gode elever også. Jamen, jeg tror på, at der er rigtig mange, der får en hel masse ud af at være her. Altså, man skal være og lære at møde til tiden. Man skal arbejde, man skal lave noget hver eneste dag, og man ser, hvad man laver. Man får et produkt ud af det. Det gør man i hvert fald meget inde ved os. At man får noget ud af det hver dag, og det tror jeg er en god ting for mange unge. Jeg er uddannet håndarbejdslærer og dameskrædder. Fordi jeg havde ikke rigtig andre muligheder. Jeg er ikke så god i skolen, så jeg kunne ikke rigtig komme andre steder hen. Så jeg blev nødt til at komme herhen, og så, fordi jeg ikke rigtig ved, hvad jeg vil være og sådan nogle ting. Fordi jeg vil gerne have noget med mennesker at gøre. Det interesserer mig meget, og jeg vil meget gerne være kosmetolog for eksempel. Og måske arbejde i en børnehave og sådan nogle ting. Ja, det synes jeg, at man får meget at vide og sådan noget om forskellige ting. Jeg har meget teori derinde og sådan nogle ting. Siden 1. juni, så det er ikke så lang tid. Jeg har valgt arbejder, fordi jeg godt kan lide at undervise, og jeg kan rigtig godt lide at have med unge mennesker at gøre. Og så vil jeg gerne gøre en forskel. Inde på vores linje, der handler det om at have med mennesker at gøre. Og da jeg har været sygeplejerske rigtig mange år, så mener jeg, at jeg kan bidrage med nogle ting i den sammenhæng. Det er fordi de kan lære en hel masse om sig selv, blandt andet. Meningen er, at man skal udvikle sig, og det synes jeg, at skolen giver en rigtig god mulighed for. Musik, det valgte jeg, fordi at jeg godt kan lide at synge. Og så vil jeg gerne lære at spille lidt guitar. Ja, det gør man. Jeg synes, det er sådan forskellige ting, der sådan er gode. Jamen, det er en kombination mellem det at arbejde med det håndværk, jeg godt kan lide, altså jeg tømmer. Arbejde med træ, og så arbejde med mennesker. Jeg synes, det er en god skole. Jeg synes, det er nogle gode elever. Det er selvfølgelig rigtig blandede elever. Og det tror jeg, det er noget af det, der gør skolen, at det giver skolen sin styrke. Det er, at der er plads til forskelligheder. Og der er så mange forskellige. Også lærerne er så forskellige som det.
Ja, det ved jeg, de gør. Altså det kan også, altså det er jo forskelligt. Det kan også bare være, at altså det år, man nu går her, der sker der jo rigtig mange ting i ens personlige udvikling for de elever. Og så kan det kan det være, men det kan også være rent konkret, at der er nogen, der kommer ud fra arbejde, for eksempel. Og det er der nogle af mine elever, der har gjort. Sikkert. Mine elever bliver bedre musikalsk, og jeg kan mærke, at de bliver meget bedre til en hel række ting i deres liv, og får et bedre overblik. Og mange af dem, fra det hold, der har stoppet nu her, de er videre i uddannelse. Så jeg har sådan helt et bevis på, at de simpelthen er kommet videre.